kilder i 1500-tallet på Christian II's tid, der hører vi om, at kroen ved Rungsted Lund, eller i Runestig, som der står, har kongelig privilegium. Runestig, det er det gamle stednavn for Rungsted, og det betyder årnernes sti. Vi har selvfølgelig prøvet at finde ud af på museet, hvorfor nu det, og så vidt vi kan se også, at den senere historie er det, fordi Rungsted, vi tænker tit på det som sådan, ja, det var fiskerleje, der var de fiskere alle sammen. Det er sådan en sandhed med modifikation. Det har været en bosættelse af husmænd og småhåndværkere. Når folketællingerne begynder i slutningen af 1700-tallet, så er det sådan træskomænd og væver og det ene og det andet. Men altså, de fleste er nogen, der lever af deres huslodder og har netop et svin eller et par stykker, og så fisker de lidt ved siden af. Der er kun et par stykker af dem, der er egentlige fiskere, og vi mener, det er derfra, at navnet kommer.